Velkommen til Spagatsports nye CSGO og Valorant lokale. Det er vores nye professionelle lokale, hvor at vi skal have vores CSGO hold, som nu er CS2. Vi skal have vores Valorant hold, og så har vi også vores dygtigste Fortnite spillere og lignende herinde. Det er blandt andet et nyt lokale med top 200 computere. Det er et lokale med skærmarm. Det er et lokale, hvor at eleverne sætter deres udstyr med. Og så er det bare et lokale, hvor der ikke er nogen ledninger. Der er ikke nogen bordben, så det er top 200, top professionelt. Udover det, så har vi også fået lavet en lydbox, så vi kan livestreame alle vores kampe. Det er både til forældre, der kommer til at sidde og ved siden af, men det er også bare til hele verden, der sidder og smitter hjemme. Og her har vi så vores lydbox, hvor at, som I kan se, der har vi et perfekt streamer setup. Det er lydisoleret væk, vi har mikrofoner over det hele, vi har kamera, der gør, at vi både kan livestreame ud til forældrene, men også livestreame ud til alle andre. Om det er vores nybegyndere, der sidder og spiller, eller om det er vores top professionelle hold, så kommer altså til at ske herindefra.